og 2020, og velkommen til jer alle. Vores pressemeddelelse i dag er lidt anderledes. Vi kommer til at høre om 79 test. Vi kommer til at høre om dem. Og når det så er sket, så vil jeg så ønske god påske til alle. I dag vil Henrik komme med sin frem. Henrik vil så fremkomme med sin plan på og fortælle om, hvorledes tingene det kører. Og Henrik vil så kunne spørge os pressen, og vi vil så fra Naalakkersuisuts side, og på den måde vil jeg sige velkommen til alle sammen. Vi skal høre om de her 79 test, som er blevet foretaget, og de er alle sammen gode, altså det er negative, og det er så god nyhed. Men vi forstod så i går, at i det grønlandske en fra en, som er blevet ramt af covid-19, og det vil så blive oplyst af Henrik omkring dette. Og vi har så fået det vide fra politiet, at der har generelt været meget fredeligt, og det er så også gode nyheder. Vi er jo på vej ind i foråret, og de tegn, som vi kan se på foråret, er jo noget, som fortsat glæder os til selve sommeren, som er nært forestående. Og med de forhold, som vi ser, og hvad vi så aldrig har oplevet, det som vi så har nu været igennem, så må vi jo så ikke glemme, at den anbefaling, som myndighederne har givet os, det er noget, som vi skal følge, fordi det stadigvæk kan være risiko for smitte af covid-19. Altså, der er en lille Christian Poulsen tekst, og det er jo så om solen, som også er for os til at huske på, og jeg synes, at det er passende for, at jeg citerer noget af teksten fra den sang. Den er 4 vers, og den første vers, den vil jeg så tage derfra. Det er jo noget, som vores kære land også fortæller os, og som vi også oplever. Og de situationer, som vi kender, er jo noget, som vi alle sammen glæder os til at opleve. Og teksten lyder således. Solen kigger på os, og nu er sneen begyndt at smelte. Kan du høre? Man kan høre fuglene synge. Og det er jo så fuglene, som glæder sig. Og denne her lille tekst fortæller os, at til trods for den usikkerhed, vi har foran os, og hvis vi så følger de anbefalinger, som myndighederne giver os, så er det lys forude. Og det, som er normalt for os, vil komme tilbage igen. Og her i forbindelse med højtiderne, så vil vi fra jer, uanset hvor ind I er, hvor I så arbejder, så har vi stor taknemmelighed til jer, som arbejder for, således at befolkningen kan fortsætte med at lide, og med den indsats, som I gør, og I som også arbejder hjemmefra, hvor I så er låst ude, således I kan mødes med hinanden, hvor I bliver nødt til at leve adskilt.
Og derfor så synes vi, at I fortjener en stor ros, fordi at I som befolkningen har været utrættet. I har været utrættet til at følge disse anbefalinger, som Naalakkersuisut vil gerne sige tak for, fordi I følger netop disse anbefalinger fra myndighederne. Så derfor så mange tak til jer alle sammen. Dette år og den højtid med påsken er jo så meget anderledes, fordi at vi på mange måder har et stort afsavn. Må I alle sammen have en rigtig god påske. Og vi har jo i vort hjerte vores kære og venner Nert og Henrik. Værsgo. Tak for det. Her til morgen så vi i flere internationale medier, at Grønland nu blev udråbt som det eneste land i verden, som var coronasmittefrit. Det var blandt andet i Newsweek. Det er nok ikke helt rigtigt, fordi vi er ikke helt der endnu. Der er nu gået siden den 31. marts, siden vi sidst så et tilfælde her i landet. Det er ikke nok til at sige, at der ikke er noget derude. Der kan også være kommet mere til i mellemtiden. Det er jo ikke sådan, at vi er helt isoleret fra omverdenen. Som nævnt var der et tilfælde, der blev fundet på patienthjemmet i København i går. Det var en, der var blevet testet, fordi vedkommende var på vej hjem. Og det er så blevet udsat indtil videre. Men der er jo stadigvæk en risiko for, at de ret få tilrejsende, der kommer, at de bringer smitte med herop. Den smitte kan opstå overalt i landet. Det vil vi indtil videre gerne undgå, og hvis det kommer, så vil vi gerne kunne gribe ind og inddæmme smitten. Vi holder fast i vores plan om, at Grønland indtil videre skal være smittefri. Indtil der er ro på ude i verden, fordi på et eller andet tidspunkt kan vi jo ikke leve her i total isolation. Men lige nu skal vi holde fast i strategien, og det har vi brug for hjælp til. Vi får ikke podet så mange mere. Som nævnt var der 79 negative, men det er en opsamling fra flere dage, fordi Serum Instituttet ikke har analyseret i går. Og hvordan skal vi så håndtere det? Hvordan skal vi holde øje med, hvad der foregår? Det skal vi alle sammen hjælpe med. Vi skal være opmærksom på, om der er syge i vores omgangskreds. Om der er syge i familien. Hos nogen vi kender. Også måske nogen, som bor alene og som ikke har så meget kontakt. Vi kan ikke udelukke, at der opstår smitte derude. Alle skal hjælpe med at bidrage til, at vi får undersøgt de syge. Så vi kan fange dem og få det inddæmmet, så vi ikke får en stor epidemi nu. Så der er en stor fælles opgave der, som kun kan løses, hvis alle bidrager. Det er ikke nok, vi bare har et testtilbud. Det har vi stadigvæk. Det fungerer hver dag. Men vi skal også lige sikre, at vi får fat i dem, som måtte være syge derude,
og som ikke selv tager initiativ til at lade sig teste. På den måde tror vi på, at vi indtil videre fortsat kan holde Grønland smittefrit, og måske reelt set blive det eneste land i verden, som er smittefrit i en periode, indtil at vi skal til at træffe nogle nye beslutninger, hvor Naalakkersuisut på et tidspunkt jo vil skulle tage stilling til, hvorledes kommer vi videre. Vi følger meget tæt udviklingen ude i verden, og sikrer, at Naalakkersuisut orienterer os om alle de forhold, vi mener er af interesse for de beslutninger, som politikerne skal tage. De vanskelige beslutninger, som politikerne skal tage. Et andet emne, som er relevant, det er, at selvom vi lige nu ikke ved med sikkerhed, om der er smittespredning, så er det af stor forebyggende effekt, hvis der er smitte derude, at have mindst mulig kontakt i store grupper. Og holde fast i, at det er transporten mellem områderne, som lige pludselig vil kunne gøre, at der sker en betydelig spredning. Med de afgrænsninger, der er nu, vil man kunne holde smitten inden for et distrikt. Det vil vi kunne håndtere. Men er det mange steder, så vil vi få meget store udfordringer. Så det er, hvad vi grundlæggende har at sige i dag om status her i landet. Vi tester videre. Vi opfordrer til, at alle er opmærksom på sygdom derude, så vi får det undersøgt. Det er også helt ude i bygderne. Sig til, hvis der er noget. Få fat telefonisk i sundhedsvæsenet, så vi kan vurdere, hvor meget der er om det, hvor meget vi skal gøre for at få det undersøgt. Tak. Ja. Det er jo nogle glædelige nyheder at høre, at de så også, at vi så er blevet udnævnt til at være coronafrit, og til trods for, at vi også har medflydelse med den øvrige verden, så vil jeg gerne lige spørge, fordi at der efterhånden ikke har været politi til stede her i forbindelse med pressemeddelelserne, og til trods for, at du ikke er politi, og så med tanke på lige omkring det der med, at der er begrænsninger på rejser, hvorledes bliver der overholdt, at der ikke er trafik imellem byerne og bygderne, således at det kun er den begrænsning på, hvorledes at man rejser ind i landet. Vi skal skelne mellem to forskellige ting. Indrejse i landet, det kræver, at man har en tilladelse. Det vil sige, at det er meget tæt styret, hvem der får en plads på flyet. De skal være undersøgt for coronasmitte, før de kommer med flyet. Det kan vi kontrollere. Kim Kielsen og resten af Naalakkersuisut har gentagne gange klart og entydigt anbefalet ikke at have transport imellem byerne. Og det er, som jeg har nævnt, det helt centrale, at alle er med på, at vi vil det her. Og at alle forstår, hvor vigtigt det er. Det her kan kun virke, hvis alle er med på det. Det handler ikke om de særlige regler, der er her i Nuuk. Der er det rent faktisk forbudt at rejse ud. Det er strafbart. I resten af det landet er det Kim Kielsen og resten af Naalakkersuisut, som klart har sagt, det er sådan, I bør gøre
Vi skal være fælles om det her. Der er jo en kommission, nu der du ikke lige nævne det, at der er omkring den der visitationsgruppe. Hvem er det så, der har mulighed for at kunne komme til landet, ud over dem, som arbejder? Og hvor mange, altså i løbet af dagen eller i løbet af ugen, hvor mange kommer der til landet? Udover dem, som der er stærkt brug for i landet. Det kan for eksempel være piloter, læger, sygeplejersker, andre i sundhedsvæsenet, eller for at drive elektricitetsværkerne og andre samfundsvigtige funktioner. Mindreårige i skolerne får tilladelse til at rejse op. Altså børn, hvis efterskoler er lukket, unge mennesker, hvis efterskole er lukket, får mulighed for at rejse. Og for eksempel også patienter, som skal hjem. Patienter, som er på det grønlandske patienthjem, rejser. Og så er der nogle enkelte, hvis der er stærkt personlige grunde, som også har fået mulighed for at rejse. Men hovedsageligt ud af Grønland, fordi det er vi jo ikke så bekymrede over af hensyn til smittespredning. Men det er helt afgørende, at vi på den ene side siger, ja, vi har en krise nu, vi skal håndtere. Vi skal samtidig også give et sundhedstilbud, for eksempel til de syge. Så dem, der skal ned til specialbehandling, de skal afsted. De skal også tilbage igen. Det prøver vi så ved at håndtere, ved at teste dem. Det er ikke en sikker metode, men det er en afvejning af, at der er en risiko for, at der kommer smitte ind. Men det nytter heller ikke noget, at folk de ligger og bliver alvorligt syge og måske dør, fordi de ikke får tilbudt den nødvendige behandling, enten her i sundhedsvæsenet eller om nødvendigt uden for landet. Så derfor er der transport. Det er langt fra sådan, at den maskine, der flyver nu, som jo er en lille Dash 8-maskine, at den bliver fyldt op. Så det er ret få mennesker, som kommer herop med hver flyvemaskine. Jeg har ikke noget helt eksakt tal på det, men for eksempel hentede jeg vores laboratoriefolk, som skal opbygge vores laboratorium til coronadiagnostik her. Dem hentede jeg her i forgårs, og der tror jeg måske, der var 10 mennesker med maskinen. Jeg har et spørgsmål til sundhedsvæsenet om det der med at inddæmme. Der er kommet fra de Novo Nordisk kontamination over 700.000, og det er jo så i forbindelse med dem, som er blevet dem, der er smittet med covid-19, og således at man også kan følge op på dem. Også med tanke på, også, at de også skal kunne fordeles ud til bygderne. Hvornår vil de være klare? Lige nu der arbejder vi på at få testsystemet op og fungere her i Nuuk. Og som jeg nævnte, så er personerne ankommet, de er i fuld gang, og vi er godt på vej. Muligvis kommer der meget hurtigt teknologi på markedet, så man kan flytte laboratorievirksomhed længere ud på kysten. Men vi har det ikke i hænderne lige nu, og derfor har vi ikke nogen mulighed for at lave konkrete planer. Vi har samarbejde internationalt om at få nogle af disse kits, som ikke kræver avanceret udstyr at bruge. Men vi har ingen garanti for noget. Det er derfor, vi har satset på det store projekt her i Nuuk, sådan så at vi i det mindste kan håndtere tests her i Nuuk. Og I ved ikke, hvornår I kan komme ud til resten af kysten?
Det vil simpelthen handle om, hvornår den her slags ting bliver lagt ud på markedet, og hvem der kan få lov at købe dem. Og det prøver vi at få indflydelse på alle mulige måder, men vi kan ikke gøre andet. Hovedparten af det kommer fra USA, hvor de jo også har et stort behov, og derfor er det, der rent faktisk er blevet godkendt til brug, der er ikke produceret så meget, så det er kommet ud på markedet, så Grønland kan få fat i det. Men vi har nogen, der prøver at hjælpe os med det, så vi kan blive prioriteret og prøver at få håndteret de særlige udfordringer, der er i et land, hvor afstandene er så store. På fredag, eller på tirsdag, så skulle der egentlig startes med en ny test her i byen. Nej, jeg har ikke på noget tidspunkt sagt, hvornår vores nye laboratorium er klar. Folkene er her, og jeg snakker med dem hele tiden, og det går godt, men jeg kan ikke på nuværende tidspunkt sige, hvornår vi er driftsklar og fuldt op og køre her i Nuuk. Så jeg kan ikke sige, at det er på tirsdag, men jeg kan kun sige, at der er nogen, der er i fuld gang. Så når man tænker på Facebook og lignende, så står der jo, at vi er de eneste steder, at alle, som har været coronasmittet, er blevet raske. Hvordan er det så? Jamen det står også på landslægens hjemmeside, og det er fuldstændig korrekt. Alle dem, vi kender, de er raske og har det godt. Men vi ved stadigvæk ikke med sikkerhed, at der ikke er nogen derude, eller nogen, der er på vej til at blive syge. Henrik, lige for min egen forståelses skyld. Novo Nordisk Fonden har bevilget penge til indkøb af monitoreringsudstyr. Er det samme som testudstyr? Ja, det opfatter jeg det som. Og jeg kan også oplyse, at der er også andre fonde, der har bevilget noget til vores nuværende laboratorieprojekt. Ja, fordi der står, at det er til overvågning af patienter, der allerede er ramt af coronavirus. Så vi mangler åbenbart udstyr derude, hvis på de regionssygehusene, som ikke kan håndtere. Der mangler noget udstyr, og hvorfor vente på en fondsbevilling i stedet for at indkøbe det? Der tror jeg, at der må foreligge nogle misforståelser. Sundhedsvæsenet er fuldt ud klar til at håndtere covid-smittede, også ude på sundhedscentrene og på regionssygehusene på kysten. Ingen tvivl om det. Det, der arbejdes i, det er testudstyr, og det næste, der er lige om lidt, når der først har været smittet, det er at undersøge for antistoffer. Altså, hvem har været smittet? Det er en ny form for test, som bliver aktuelt den dag, at der er smittespredning i samfundet. Og det er noget af det, som vi også på den lidt længere sigt skal have op og fungere her i Grønland. Men der har vi for længst en plan og samarbejde med de relevante parter ude i verden, primært i Danmark, om hvordan det skal håndteres. Vi har ikke her en kapacitet til sådan at videnskabeligt at vurdere, hvad der er mest hensigtsmæssigt. Derfor har vi et meget tæt samarbejde med andre ude i den store verden om blandt andet, hvordan skal man teste, både for at finde virus, og hvordan skal man teste folk, som vi gerne vil finde ud af, om de har været smittet eller ej. Så det kommer.
Jeg skal lige komme. Er du med? Er det tilfredsstillende, at der er så store forskelle regionerne imellem i antallet af de tests, der er foretaget? For 14 dage siden sagde du, at nu skulle der altså virkelig gås til den ude på kysten, fordi det skulle ikke handle alene om Nuuk. Og man kan se i tallene, at Sydkommunen, der er man formået virkelig at få testet flere. Andre steder sker der ikke det vilde, og der er meget store forskel. Hvad er din kommentar til det? Det er, at det jeg nævnte indledningsvis, nemlig at nu skal vi også have folk til at kigge efter de syge. Vi skal finde ud af, om der er syge derude, som vi overser. Det er en anden måde, fordi netop det er svært at få folk til at blive testet, hvis man siger, men her er jo ikke noget her i byen. Her i Nuuk har det i hvert fald i perioder ikke været noget problem at få nok folk til at lade sig teste. Men det har det ude på kysten. Så det er derfor, vi nu lægger den her nye strategi oveni, hvor vi gerne vil have alle til at være med, til at være opmærksom på, om der er syge mennesker derude, som vi skal prøve at sikre, at de bliver undersøgt. Det er den eneste måde, vi kan følge, hvad der foregår. Det handler altså om, at det er befolkningen og ikke sundhedssystemet, hvor der måske er lidt ikke tager opgaven så alvorligt. Jeg mener, at alle har taget det her meget, meget alvorligt. Men sundhedsvæsenet kan ikke vide alt. De kan ikke nødvendigvis vide, hvad der foregår ude omkring i alle de små hjem. Og derfor siger jeg, at alle må være med i det her og prøve at holde øje med hinanden. Har vi noget, vi bør interessere os for? Men jeg mener, at der er blevet gjort et meget stort arbejde for at sikre, at der rent faktisk er blevet taget mange tests derude. Men det er klart, at når man er der, hvor jeg er, så kan man ikke få nok. Men det kan selvfølgelig ikke lade sig gøre at teste alle. Det vil sige, at du opfordrer os til, at uanset vores venner og familie, også, vi skal være åbne over for dem, at vi som mennesker er ansvarlige til også at følge med på dem. Altså eksempelvis, hvis det er sådan, at de syge, hvordan kan man så forsikre sig, fordi man ikke kan komme tæt på de her syge? Hvis det er sådan, at vi kender nogen i familien, som måske har behov for at blive undersøgt, hvordan skal vi sikre det? Jamen, vi skal tale med dem over telefon, over Skype og hvad vi ellers har, og fortælle dem, at det er nødvendigt, at vi er sammen omkring det her. Motivere folk til at gå ind og være med. Den eneste måde, Grønland kan komme godt ud af den her sag på, det er, at alle er med. Gør alle forståeligt, at du skal hjælpe dit land. Det gør du ved at høre efter, hvad det er for råd, der bliver givet. Og det er blandt andet, at hvis man har symptomer på covid-19, så bør man lade sig undersøge. Så bør man rette henvendelse til sundhedsvæsenet for at lade sig undersøge. Man skal motivere folk. Det er det, det drejer sig om. Vi skal ikke gå og tvinge nogen til noget. Slet ikke. Vi skal få alle kan medvirke til at forstå, at vi har et fælles projekt. Det er at indtil videre at sikre, at Grønland er covid-19-fri. Og så lidt senere hen ad vejen, så skal vi finde ud af, hvordan vi i fællesskab kommer ud af det. Nå, nu er der mange hænder. Jeg tror, du kan lige færdig. Ja, og så der. Ja. Det vil være ønsket, at kunne spørge Naalakkersuisut omkring den strategi, altså de kommende nye strategier, som Naalakkersuisut vil have. Hvad er det for nogle ting, som man skal forholde sig til? Altså, når man tænker på Epidemikommissionens, som vi så også har forberedt til Naalakkersuisut, hvad indeholder det? Landslægens opgave er
at rådgive min chef, det er naalakkersuisut for sundhed, og resten af naalakkersuisut. Giv dem de rigtige informationer til at træffe beslutninger. Det er dem, der skal træffe beslutningerne. Og derfor arbejder vi hele tiden på at give dem informationerne. Og lige nu kan man sige, der er alle enige om, at Grønland skal ikke åbnes lige nu. Men lidt længere henne, der skal der træffes en række beslutninger, og det bliver ikke nemt. Det bliver ikke nemt for naalakkersuisut at træffe disse beslutninger. Men som embedsmænd er det vores opgave at give dem flest mulige oplysninger, for at de har mulighed for at træffe de rigtige beslutninger. Det tror jeg, du havde et spørgsmål først, så får du, og så tager vi. Helt andet, som jeg lige vil spørge til. Det er omkring skoler. Det er lige i forbindelse med universitetet, dens åbning, hvor der så også på tirsdag vil komme skolefolk, at de så også skal holde 2 meters afstand. Men kender du, hvorledes der, hvor der så muligvis er mere end 10 personer, hvorledes de bliver arrangeret i forhold til det med at være i klasselokalerne? Det vil give nogle udfordringer selvfølgelig at drive skolevæsen og andre undervisningsinstitutioner. Vi kan ikke præcist komme og sige, hvordan man skal arrangere sig det enkelte sted. Det giver ikke mening. Men der er nogle rigtig gode ledere derude, som bare skal forstå det grundlæggende i problemet. Det gør de også. De skal nok finde ud af at gøre det bedst muligt. 10 er heller ikke en magisk grænse. Det handler om, at der skal mindst mulig nærkontakt imellem mennesker i en situation, hvor der er en smitsom sygdom i samfundet. Og det er jeg fuldstændig overbevist om, at det kan lederne derude. Det de håndterer, og de er de bedste til at håndtere det. De er tæt på, det er dem, der sidder med det, det er dem, der ved, hvad der er af rammer derude. Hvad muligheder har man? Det føler jeg mig fuldstændig tryg ved, at vores ledere ude i uddannelsessystemet kan håndtere det her på forsvarlig vis. Gør vi det? Altså landslægen eksempelvis, når man tænker på på universitetet og andre læreanstalter, hvorledes skal I så rådgive dem i forhold til det? Hvordan de skal forholde sig? Grundlæggende handler det jo om, at de skal undgå, at for mange mennesker er samlet på et sted, og de er sammen for tæt, så der er risiko for, at de smitter hinanden. På universitetet er det nemt, fordi det er voksne mennesker. Det kan være en større udfordring i en skole, hvor der måske er nogle meget unge elever, som måske ikke helt forstår, hvad det egentlige problem er. Men grundlæggende er det budskabet jo ikke mere kompliceret, end at alle unge og voksne mennesker sagtens kan forstå det. Undgå, at folk er for tæt sammen. Undgå, at for mange er for tæt sammen på et tidspunkt. Mere komplekst er det ikke. Og mit sidste spørgsmål. Det er omkring strategien, hvor man så helt skal have en corona eller covid-19, hvorledes vi skal undgå det fuldstændig. Altså det der med at kunne have et forsvarligt, således vi også kan på en forsvarlig vis skal genåbne landet, således at vi så også i loven også skal kunne håndtere disse ting her i forbindelse med strategien. Jamen lige nu må vi afvente, hvad der sker uden for Grønland. Tingene går så stærkt, at noget vi troede var sandheden for en uge siden, er anderledes om en uge. Og
ingen kan sige noget om, hvordan verden ser ud lige om lidt. Derfor kan vi ikke gøre andet lige nu, end at vi har en plan for den nærmeste fremtid. Så følger vi det, og så giver vi den rådgivning, vi kan til Naalakkersuisut, som vil træffe afgørelse om den videre strategi. Så er det bestemt. Altså Danielsen, han kommer ikke tilbage på pressemødet, eller? Nej. Er du viden om det? Ja. Okay. Jeg ved ikke, om du kan svare på det, så retningslinjerne for butiksåbninger fastholdes indtil videre her i Nuuk, og der indføres vejledning til åbning for butikker uden egen indgang i storcentret. Det er, hvad der står i en bekendtgørelse. Hvad er det for en vejledning? Kan butikkerne i Nuuk Storcenter se frem til, at nu kan de godt åbne butikken på normal vis? Jeg har ikke nogen detaljviden med i baglommen om disse forretningsmæssige forhold, men det vil blive fremlagt, inden at det bliver aktuelt med at åbne her efter påsken. Det var altså senest på mandag? Det vil jeg stærkt forvente, ja. Okay. Hvad med de studerende her i byen, der har børn og skal til eksamen? Stilles de ikke urimeligt, når de ikke kan få deres børn passet? Der er en masse praktiske udfordringer i det her, i den situation, vi er i landet her i øjeblikket. Og det er da helt klart, at der sker en masse ting, hvor alt ikke er, som det plejer. Og jeg har ikke svar på et sådan spørgsmål. Det ligger fuldstændig klart i det, at så meget er anderledes, end det plejer. Godt. Hvis det var det, så vil jeg sige tak for i dag. Nu kommer der en afslutning. Der vil så igen på mandag komme en ny pressemeddelelse, og der vil det så komme nye spørgsmål blive besvaret. Derfor så siger vi mange tak og god påske til alle. Når du siger pressemeddelelse, mener du så presse?